Kunne du godt tænke dig at få lidt mere ud af den tid, du bruger på at øve ude på golfbanen? Så prøv en gang at se med her. Hej, velkommen til. Mit navn er Nikolaj. Jeg er træner i Dansk Golfakademi. Og i dag er vi i Frederikssund Golfklub, hvor vi skal snakke lidt om, hvordan vi kan få mere ud af træningen. Få mere ud af den tid, vi bruger, når vi øver. Og desværre så ser man lidt mange, der kommer over på træningsbanen. Så har de en masse bolde med, og så står de bare og høvler derudad. Det gør de i en halv time, en time. Så når de har gjort det, så er de færdige for dag. Og så synes de har fået noget ud af det. Men problemet er, at de har ikke rigtig lært noget. Og de har ikke rigtig øvet på noget specifikt. De har bare været til stede. Og det kommer man ikke så langt med. En lille fin ting, man kan gøre, det er, at man kan prøve en gang at dele sin træning lidt op i nogle små intervaller. Og så fylde de intervaller ud med noget, som man gerne vil blive bedre til, noget man gerne vil øve på. Det kan være, at man gerne vil øve på ens venstre skulder skal være mere nedad og tilbage. Det kan være, at man vil lave en eller anden øvelse, hvor man skal ramme nogle fairways. Men lav et eller andet specifikt i et præcist interval. Jeg kan godt lide at tage min telefon, så sætter jeg den på måske 10 minutter. Og så ved jeg, at i de 10 minutter, der skal jeg bare have fuld fokus på en eller anden ting, som jeg har besluttet mig for. Så skal den nok fortælle mig, hvornår det er tid til at holde pause. Så holder man en pause, drikker noget vand, snakker med nogen og hygger lidt. Så kommer man tilbage, så sætter man telefonen på 10 minutter igen måske. Så kan det være, at man laver en ny ting, men en specifik ting, som man ved, vil være godt for en. I stedet for bare at slå. Det tror jeg vil kunne give noget mere retning. Og det tror jeg vil kunne give mere fremskridt i ens træning, i stedet for at man måske sidder lidt fast. Så næste gang du er ude at træne, så prøv en gang at dele din træning op i nogle intervaller, korte intervaller, og fyld dem op med noget præcist, noget specifikt. Så tror jeg du vil kunne se endnu større fremskridt igennem din træning. Held og lykke med det!